her på stedet, der har vi mink, og vi har 500 tæver. Og der sidder cirka 2500 dyr nu, men her er det sæsonbetonet arbejde, så det vil være i paringstiden og i pelstiden, der bliver hyret folk her på minkfarmen. Det er vigtigst, at vi er positive over for hinanden, og at vi kan lære, at I er villige til at lære noget af os, og at vi kan tale sammen, hvis der er problemer, og at I altid bare har et positivt samarbejde. Med hensyn til fremtiden, så er vi helt sikre på, at vi får stor brug for rumænsk arbejdskraft, fordi at vi kommer til at fortsætte med at udvide, tror vi selv på. Og vi har været rigtig glade for de arbejdskraft, vi har haft indtil nu fra Rumænien, så det tror vi helt sikkert på.